Då välkomnar vi Jesper Lange till Helsingborgs IF. Jesper, först och främst, hur känns det att komma till klubben? Jeg er vældig fornøjet, og jeg har glædet mig rigtig meget til at få sat underskrift på aftalen, så jeg kan komme i gang med at spille og hjælpe HIF med at få nogle sejre i hus. När kom du i kontakt med klubben? Det er et par veker siden. Det er gået rimelig hurtigt og intenst, og jeg er som sagt rigtig glad for, at jeg nu i morgen kan kalde mig HIF-spiller. Har du någon tidigare erfarenhet av svensk fotboll? Nej, jeg har spillet sammen med nogle svenske spillere i Danmark, og jeg kender Anders Martinsson, som var her, men ikke så mye erfaring med svensk fodbold just, men det har jeg i fremtiden. Du kommer från AGF i Danmark och har spelat i Esbjerg och Odense. Kan du berätta lite hur din karriär har varit? Ja, det har været min karriere har været fin, synes jeg. Men jeg synes jeg trængte til at prøve noget nyt. Og Helsingborg føler jeg er et fantastisk match til mig som fodboldspiller, og klubben er spændende, og tilhængerne er også rigtig fantastiske af hvad jeg har set. Så jeg glæder mig til det nye bekendtskab med klub og by og tilhænger, og jeg glæder mig som sagt rigtig meget til at komme i gang. Kan du berätta för oss som inte vet vem du är, hur är du som fotbollsspelare? Jeg er hardworking, aggressive, og så er jeg en holdspiller, en lagspiller. Jeg arbejder mye for laget, og er en spiller, som giver ekstra energi til mine medspillere. Og de fleste forsvarsspillere, der har spillet mod mig, de synes, jeg er rigtig irriterende. Så det er de bedste ord, jeg kan sætte på mig. Du är anfallare för de som inte vet. Vilka positioner har du spelat på och i vilken roll trivs du i anfallet? Jeg trives bedst i formationen med to anfælder, så jeg kan ligge og arbejde sammen med en anden anfælder og udnytte vi kan udnytte hinandens løb og bevægelse. Jeg har også spillet på midtfelten, og det kan jeg også, de positioner kan jeg også dække, men helst anfælder og ved siden af en anden anfælder, så vi kan stresse modstandernes forsvar. Vad vet du om Helsingborg och Helsingborgs IF sedan tidigare? Jamen, det er jo en sidste mesterskab, var, så vidt jeg ved, i 2011. Jeg ved ikke, 2011, and then some seasons with the season after, 5 plays I think in the league, and then two seasons with middle placement. Men jeg ser klubben som en meget historisk klub, og med stor opbakning fra tilhængere, og jeg glæder mig til at blive en del af det fællesskab, som Helsingborg IF er. Vad hoppas du att du kan bidra med i laget? Jamen, min alder siger jo også lidt. Jeg har en del erfaring fra professionel fodbold, og jeg håber på, at jeg kan gøre mine medspillere bedre og arbejde meget hårdt for at hjælpe forsvarsspillerne og gøre deres job godt. Så en masse energi og forhåbentlig også nogle mål, nogle kampafgørende mål. Ellers så er jeg en social spiller, som meget gerne vil involvere mig i både mine holdkammerater, lagkammerater og byen og fans i det hele taget. Så jeg håber, at hele Helsingborg kan komme endnu tættere sammen omkring at skabe store begivenheder på Olympia. Det finns många danskar i allsvenskan, den svenska ligan då, och i HF också. Det finns ju 2 danskar här i Fredrik Hellstrup och Martin Christensen. Är det några som du känner sedan tidigare?
Ja, Martin Christensen har jeg spillet med på U21, under 21 national team. Så ham kender jeg, og Holstrup kender jeg mere af navn, og han har spillet i Horsens tidligere i Danmark, så vi har mødt hinanden. Men jeg glæder mig til at træffe alle på holdet, og glæder mig som sagt til at komme i gang for HIF. Du verkar vara en populär spelare. Du har många följare på sociala medier, på Facebook och Instagram. Vad har gjort dig så populært? Det er et svært spørgsmål at besvare. Jeg er meget ærlig og åben, og det tror jeg folk godt kan lide. Jeg er også en spiller, som gerne vil lytte og snakke med fans, fordi at fansene og frivillige arbejdere og alle dem omkring klubben, der sørger for, at vi kan få lov til at leve af at spille fodbold, det er de vigtigste mennesker, synes jeg, i klubben. Så hvis man åbner op og giver noget af sig selv til folk, der følger HIF med hjertet, så får man gode oplevelser og et godt fællesskab. Og det er grobunden for gode resultater, tror jeg. Så det kan godt være, det er derfor min måde at gribe tingene an på den måde, der gør, at nogle folk synes om mig. Tack så jättemycket och välkommen till klubben. Tusind tak. Tak så mycket.